Nej, jeg mener ikke, man kan sige, at fagbevægelsen bærer skylden. Jeg mener, at integration det er en dynamisk ting, en levende ting, og det er ikke sådan, at man kan tale om, at der er én part, som bærer skylden. Fagbevægelsen skal være en del af det samfund, som vi lever i, og skal afspejle det samfund, vi lever i. Og man kan sige, at fagbevægelsen har en stolt tradition for ikke at være neutrale i noget som helst, politisk i hvert fald. Så derfor synes jeg godt, man kan sige, at fagbevægelsen kan være lidt mere, have en større profil i forhold til integration. Og ikke være så berøringsangst. Jeg oplever fagbevægelsen være meget berøringsangst. Og det undrer mig egentlig lidt, fordi at de råber op om alle mulige andre ting, så hvorfor ikke det her? Det er måske fordi fagbevægelsen på nuværende tidspunkt ikke rigtig har fået nogen holdning til. Og hvis man ser den måde, som integration projekter bliver udlevet i dag og bliver designet i dag, så minder det jo virkelig meget om ulandsarbejde for cirka 20 år siden, hvor at man sådan skulle lære de sorte. Fagbevægelsen skal først og fremmest ture og tænke højt. Og de skal ture og tænke nogle tanker om integration. Uden at være bange for, at der er nogen, der bliver sure, eller tingene bliver misbrugt. Man er nødt til at lægge lorten på bordet, og så er man nødt til at kigge på den, og så er man nødt til at kigge på den fra forskellige vinkler, og finde ud af, hvordan man skal forholde sig til den her lort. Alle de der dilemmaer, alle de svære ting, det er det, man skal tage fat på. Og der synes jeg, det vil være fantastisk, hvis fagbevægelsen ture og tage alle de der lorte, der ligger under gulvtæppet, og lægge på bordet, og så kigge på dem og sige, hvad er det, vi har her, og bryde de tabu, der er. For der er jo også tabu i debatten, der er jo ting, man ikke må sige, og der er ting, man ikke må gøre. Og så samtidig laver man de her sådan ulandsagtige projekter til indvandrere, ikke? Hvor de bliver behandlet som nogen, der er nærmest... Altså, situationen i dag handler meget om, hvordan vi kan lave de andre om. Og den kan vi lige så godt droppe, for det kan man ikke. Man kan ikke så laver man igen de der sådan, lærer de sorte om Jesus-projekter. Fagbevægelsen som sådan er bange for at miste altså medlemmer. Så alt det der handler om integration, det er sådan, der er nogle steder, hvor man går meget op i det, man brænder meget for det. Men der er nogen, der faktisk ikke tør. Der skal være plads til de handicap, der skal være plads til alt, kvinder og ligestilling, ligeløn og det hele. Så skal der selvfølgelig være plads til de etniske minoriteter. Altså, vi bidrager trods alt også kontingent til alle familier, til de forskellige forbund, hvor de kommer fra. Selvfølgelig skal der være også plads til alle. Simpelthen. Vi bidrager omkring cirka 70 millioner om året i kontingent til alene Hoko. Det er etnisk. Det er de bidrager i kontingent. Hvis det ikke mere, for det er jo så tilgang af de etniske. Initiere debatter på arbejdspladserne. De kan bringe debatter i deres fagblad. De kan ture og løfte nogle af de der tabu, der er, på en ordentlig måde. De kan gå forrest, når det handler om at vise nuancerne i noget af det, som de kan gøre, uden at det koster noget. Så synes jeg, at de kan tale med deres medlemmer om de ting, som deres medlemmer oplever er svære i det her kulturmøde.